Piggy 7. Hey venner, jeg hedder Travis Pastrana. Hvis du kan nævne et stunt, så har jeg udført det. Men de her nye gutter, de her Skylander Superchargers, de sætter et helt nyt niveau. Fartøjer til Skylands. Nu kan du sætte dit eventyr i højeste gear med helt nye fartøjer til lands, til vands og i luft. Mere fart, mere kraft, mere eventyr. Lev ondskaben til vanvid i de nye Skylander Superchargers.